jeg har skulle regne omkredsen af hele haven. Og det har jeg gjort ved at skulle finde linje E, som ligger her. Og den har jeg fundet ved at bruge kosinusrelationen, hvor jeg har en vinkel og 2 vinkelben. Så jeg har sagt kvadratroden af a i anden plus b i anden minus 2 gange a gange b gange kosinus til vinklen, og det giver 14,20. Herefter har jeg fået et match, som jeg skal bruge til sinusvinklen. Den match, jeg har fundet mellem vinkel D og linje E. Så jeg regner forhold ved at sige 14,2 divideret med sinus til vinklen, og det giver så 16,67. Så har jeg valgt at finde linjen H, som ligger herude, og det har jeg gjort ved at sige forhold gange med sinus til vinklen, og det er den modstående vinkel, jeg har brugt, og det giver så 10,13. Så har jeg også fundet linje C, og det har jeg gjort på, der har så først skulle regne vinkel ud, og det har jeg gjort ved at sige, at jeg ved, at 180 grader er en trekant. Det er så minus med de 58,47 og minus med 37,4, og det giver 84,13. Så har jeg fundet forhold ud ved sinus ved at sige forhold divideret med sinus. Sinus til vinklen, som så var 84,13, og det giver 16,67. Så for at finde ud af, hvad havebassin der heroppe er, så har jeg skulle finde vinklen, som ligger her. Og det har jeg gjort ved at sige 363 minus med 13,7, og det giver 46 grader. Det er så halvdelen, og så for at regne vinkel J ud, ved jeg så, at en trekant er 180 grader, så har jeg sagt, at den heroppe, den er vinkelret, så det er 180 minus 90 minus de 46,3, og det giver 43,7, og det er gang med 2 for at finde hele vinkel J. Så har jeg fundet cirkelbuens længde ved at sige 2 gange pi gange radius gange med 300, divideret med 360 gange vinklen, eller på en anden måde sagt, jeg har fundet omkredsen af cirklen, og divideret den med 63 og ganget den med antal grader, og det giver så 7,36. Og for at finde ud af, hvad hele omkredsen er, har jeg sagt cirkelbuen gange med de 3 sider, og det giver 43,61, og det er så gange med 75, for at få det op i den virkelige længde, fordi målstoksforhold var 1:75, og det giver 3.270 cm, og det er så 32,7 meter. Jeg har valgt at finde ud af, hvor meget vand der kan være i havebassin. Det har jeg gjort ved at finde arealet cirka afsnittet, som er havebassinet, altså havebassinets bundareal, og det har jeg gjort ved at sige 6,68 i anden, divideret med 2 gange pi gange 87,4, divideret med 180 minus sinus til vinklen, som er 87,4, og det giver så 11,75. Det har jeg gange med 75, for at der bliver virkelige forhold. Og det giver så 881,25. Så for at finde rumfang, skal vi så have den tredje længde på. Og det er så dybden, som er 42 cm. De to tal har så gang med hinanden. Og det har givet 37.012,5 kubikcentimeter. Og for at finde ud af, for at få det over i liter, så hvis man har for at få det over i liter, så har så divideret det med 100, så det har givet 770 liter.